Improteater er blevet et utroligt populært fænomen, og jeg har faktisk fået besøg af Improteatergruppen lige i øjeblikket. Og den består af dig, Martin, ja! Morten og Mie. Velkommen til. Tak. Til. Du. Slange. Jeg kunne sagt have. Det kunne du godt, ja, lige præcis. Men I starter simpelthen lige med at vise os lidt impro. Men hvis I kan prøve med ord, nu har I selvfølgelig vist det lidt, men prøv at forklare os. Hvad går improteater egentlig ud på for os, der ikke kender så meget til det? Det ved jeg ikke. Jeg er bare en dum pige. Jamen, så er det godt, at jeg er her lige til at forklare det. Ja. Impro, det er... Jeg vidste jo ikke, jeg ville tabe hatten. Alt kan ske. Vi kaster nogle bolde op og griber dem igen, ikke også? Okay. Improteater er faktisk også... spændende. Og der kunne du have sagt spændende. Du kunne have sagt... sjov. Alt muligt forskellige kunne du have sagt, det er lige præcis. Jamen, hvor er det spændende. Sådan noget med at bruge manuskripter, tænker jeg på. Er det noget, I nogensinde gør? Er det noget, I har prøvet? Altså det her med at indlære en tekst, tænker jeg på, og øve nogle scener og sådan noget. Hvad er det, I gør? Nej, men jeg tænker bare på i forhold til det her med, altså man kunne jo... Jeg synes, det er rigtig sjovt, det I gør, men hvis man sådan øvede nogle ting og lavede nogle aftaler og sådan noget. F.eks. den, I laver i starten med tak skal du slange, kommer du så til at sige. Hvis I nu havde lavet aftalen på forhånd, så kunne I sige tak skal du have. Så havde man ligesom timingen eller noget der. Altså, det er jo ikke nogen kritik. Jeg synes, man kan jo ikke huske 20 minutter udenad. Hvem gør det? Det kan man faktisk godt. Hvis man sætter sig ned og lærer, så kan man faktisk lære meget store tekststykker udenad. Nå, okay, altså, hvem gør det? Det gør langt de fleste teatre, for eksempel. Altså, Det Kongelige Teater, eller hvad det er. Altså, alt muligt. Det er jo ikke nogen kritik. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Vi gør det på vores måde. Vi har haft det. Jeg synes, det er rigtig sjovt, det I laver. Det er ikke det. Jeg tror, at vi siger tak til lige i øjeblikket, Improteatergruppen, som lige kiggede forbi. Og så skal vi en tur ud til vores klaverjante medie, Margot, som er taget til massør.